Hej, Kåre Dahl fra Rambøl. Jeg er ingeniør i Rambøl. Normalt sidder jeg og regner på stål- og betonkonstruktioner inde på kontoret. Men en gang imellem, så er jeg også på tilsyn. I dag der er jeg ude og kontrollere tilspidningen af nogle bolde på et skilt. Det er ikke så meget det er et skilt eller nogle bolde. Det er mere der, hvor skiltet det er. Prøv at følge med en gang. Her har vi Mikkel. Deroppe, der har vi toppen af Bella. Og hvis vi går ned en gang, det er ikke helt nemt, men det kan være, at I forstår det her, fordi der har vi skiltet, og der har vi jorden. Og hvis vi sådan går lidt op igen og panorerer ud, så har vi København her. Der er nogle dage, hvor det er sjovere at gå på arbejde end andre, og det her det er en af dem.